Hej alle sammen, og velkommen til det her webinar med mig, Trine Sascha-Levinfeld, og den skønne Karen fra Karens Univers. Hej Karen. Hej Trine. Og alle jer andre. Alle jer andre, der er med. Jeg tænkte på, at først vil jeg lige fortælle lidt om, hvad Divineful er for noget, og også om, hvorfor at, jeg har inviteret dig til den her snak. Divineful, det er en platform, som arbejder med kvindeligt potentiale, og det jeg altid siger, det er, at jeg gerne vil have drømme til at blive til et drømmeliv, og jeg vil gerne lære kvinder, hvordan de går fra ønske til handling. Og så er jeg stødt på dig online, og vi har ikke engang mødtes i virkeligheden endnu, det glæder jeg mig til, at vi skal lave nogle ting sammen. Og det jeg kan se, du også beskæftiger dig med, det er lidt af det samme. Det er det her med, hvordan man går fra drøm til handling. Hvordan man kommer ud over stepperne med det, vi brænder for inden i os. Og så tænkte jeg, om du vil præsentere lidt, hvad Karens Univers er på en stærke. Ja, det kan du tro. Ja, men det er jo selvfølgelig mig, der er Karen, og mig, der har Karens Univers. Og universet er egentlig opstået for... Det nærmer sig lige så stille 2 år siden, hvor jeg lavede hjemmesiden, brugte en måned og knoklede dag og nat, og lavede hjemmesiden og startede det meget op som et sted, hvor jeg bloggede og delte noget forskellig inspiration og nogle forskellige ting. Og så har det så hele tiden været ideen, at jeg gerne ville lave det som en platform og også som mit arbejde. Og det er så der, hvor det er nu, at... Det er der, hvor udviklingen er nået til med mig og med min hjemmeside. Jeg arbejder meget med meditationer, guided meditationer. Jeg er uddannet coach og terapeut. Jeg arbejder med spirituelle behandlinger, altså healing og clairvoyance og den slags. Og så nyder jeg rigtig meget undervisning. Så det prøver jeg sådan at få ind på forskellige måder. En af tingene er jo også det, vi gør lidt i dag, men så undervisning er forskellig slags. Så hvad drømmer du om, Karen? Hvad er din mission? Hvorfor har du lavet Karens Univers? Og hvad er det for noget, du gerne vil give til verden? Ja, det er et godt spørgsmål, Trine. Altså jeg har levet et liv, som har været hårdt og været svært i mange år. Som har været fyldt med sygdom og tanker og følelser af ikke at høre til og ikke at være god nok og ikke at være værdig og alle sådan nogle ting. Og den rejse, det har taget mig på, og nogle af de oplevelser, jeg har haft, har jeg altid valgt at se som, at altså, der skal være en mening med det. Fordi ellers kan jeg lige så godt lade være med at være her. Så der skal være en mening med tingene. Så det gør så, at jeg altid har skabt en mening. Og det giver mig så en ballast nu og en viden nu, som jeg kan give videre til andre mennesker, som ligesom vi alle sammen gør, inden man går igennem nogle ting i livet, som er svære på den ene eller den anden måde. Så det er sådan en del af det, det er det der med, hvad der er svært, og hvad der kan være hårdt at komme igennem. Hvor jeg gerne vil være en af dem, man kigger på og tænker, hvis hun kan, så kan jeg også. Og så er der den anden del, som handler om noget af det, vi også skal snakke om i dag med lyst og passion og glæde og lys og alt det her med at fylde og stå frem og sådan noget. Og den del fylder meget i mit univers. Fordi det er den, der løfter og letter, og det er den, jeg har oplevet for mig fremad, i stedet for at køre rundt i den samme lorterende og skulle ned i lorten hele tiden osv. osv. Det, der har gjort mig allermest godt, da jeg var klar til det, det var at begynde at se mine kompetencer og mine talenter og bruge dem, tro på dem og bruge dem. Men du fortalte også lidt, at altså en af de ting, som du rådgiver og vejleder i, det er, hvordan man takler for eksempel det at have spiseforstyrrelse. Så det er jo også en måde, at du har haft en hård livshistorie, som du kan bruge til noget andet, ikke? Ja, altså det er jo
Det er jo dejligt, at vi, at det der har været svært for en selv kan være, altså kan bruges til noget gavnligt for nogle andre. Så en ting er, at når vi går igennem noget, så får vi en erfaring, hvis vi tænker over tingene, vi analyserer det og vi vælger at bruge det på en konstruktiv måde, så får vi noget god erfaring og noget positivt med os. Vi vokser selv, men vi kan også, altså du behøver ikke at gå igennem eller opleve. Det kan være, at du har siddet i en situation, som minder om min, men din vej behøver ikke være lige så lang som min, eller lige så hård, hvis jeg er i dit liv, for eksempel. Fordi der er det der med at finde nogle andre, som har gået vejen i forvejen, så vi ikke behøver at knokle så meget for det. Og det er jo det samme med spiseforstyrrelser også, og så har jeg så også valgt at ligesom du også gør på forskellige måder, og at uddanne mig inden for det her felt, og også den vej blive klogere på nogle ting, og lære nogle ting for mig selv, og hvordan jeg hjælper andre på den bedste måde. Men det er jo altid sådan, at de uddannelser, vi tager, og de mennesker, vi tiltrækker, ofte er nogen, som vi, eller de, jeg tror faktisk altid, det er sådan, det er folk, som vi har brug for i forhold til lærermestre. Så når vi vælger at uddanne os terapeut eller coach eller andre ting, så er det fordi, vi måske i virkeligheden har rigtig meget brug for at kunne rådgive os selv og kunne lytte til os selv, kunne have ordentlig nærværende kommunikation med os selv osv. Og så er det sådan, tænker jeg, det er i hvert fald den rejse, jeg er på meget lige nu, som handler om at få fyldt mig selv op, i stedet for at give hele tiden, så få fyldt mig selv op. Så det kommer fra et naturligt overflod, det her vi kan dele ud med, ikke? Ja. Selvkærlighed er virkelig en, hvad skal man sige, et område, som er, det er mit 2015 omdrejningsområde, tror jeg. Ja. Og det er jo også det, som du siger, med at vende den vej, vi har gået til noget, som vi kan bruge, og vi kan rådgive andre. Jeg kommer faktisk til at tænke på, fordi jeg praktiserer den japanske buddhisme, der hedder, der er Nichiren Daishonin's buddhisme, der hedder SGI. Og det, der er så smukt ved det, det er, at hele mantraet, det handler om, at ud af mudder vokser den smukkeste lotus. Og det kender du også for alt det her arbejde som terapeut osv. Altså, det er kriser, vi vokser. Det er simpelthen kriser, det er, når vi har modstand, det er, når vi oplever noget, som ligesom er, altså, som står i vejen for os. Det er der, vi vokser, fordi at vi udvikler vores kapacitet. Og en af de ting, der ligesom er med det, som jeg også bruger meget i mit liv, det er det her med, at hver gang vi hvis vi ser os selv som en træstamme, ikke? Der er alle de her cirkler i, så hver gang vi når til en krise, eller et eller andet, der stopper os, så kan vi vælge at sige, okay, nu stopper vi vores vækst, nu bliver vi ikke større som træ. Eller også, så kan vi stå igennem det, gå ind i den her udfordring, hvad end det er, finde ud af, hvad kan vi lære af det her, hvordan kan jeg vokse af det her, hvad kan der være af gaver i det her? Og har du det ikke også sådan, Karne, der er altså gaver i alting? Jo, hvis man vil det. Altså, det er, jeg tænker det meget som, det er et valg, vi træffer. Ja. Det er noget, vi vælger. Om det er et valg. Jeg kan i virkeligheden kan jeg ikke vide, om der er en mening med alting. I virkeligheden kan jeg ikke vide, om der er en mening med, at vi to møder hinanden. Eller at du føler, at vi møder hinanden online uden at have set hinanden, og du føler en eller anden, og her er en, jeg connecter med på en eller anden måde, og så vælger du at gøre noget ved det og kontakte mig, og jeg siger yes lige med det samme. Men vi to vælger, at det har en betydning, og derfor får det en betydning. Hvis jeg vælger, at det skal have en god mening, hvis jeg vælger, at det ikke skal være spildt, hvis jeg vælger, ja, alle de her ting, så er det sådan, det er. Hvis jeg vælger noget andet, hvis jeg vælger, at det er bare, sådan er det bare, og det kan jeg ikke gøre noget ved, eller det er bare noget møg, eller hvad det nu er, så er det sådan, det er. Så jeg tror selv, vi bestemmer. og der er det bare, hvad gør bedst for mig? Hvad er bedst i mit liv? Det er meget, jeg kan godt lide, du siger det, fordi det var faktisk, jeg røg ret sent ind i den her julekalender, der har kørt tidsrejsen, ikke? Ja. Det var de to sidste afsnit, jeg så, og den aller sidste sådan slutreplik, der kommer, den er faktisk meget spirituel, den julekalender, det var, hun sagde, enten så kan man vælge at leve livet som
om, at intet er et mirakel. Eller også så kan man vælge at leve livet, som om alting er et mirakel. Mm. Og jeg har lidt på fornemmelsen, at du og jeg, vi deler lidt opfattelse af, at stort set alting er et mirakel. Og når alting er et mirakel, så er det nemt at se gaverne i, hvad der nu end sker, ikke også? Og det er jo også fordi, vi kender begge to til smerten af at blive ved med at se på alt det, der ikke fungerer. Altså blive ved med at se på... Ja. Altså når man har modstand på, hvordan virkeligheden er, hvad det er, der sker, og... Jamen, så er det rigtig, for det første er det rigtig svært at komme videre, og det handler ikke om, at man bare skal skøjte hen over, hvad der end kunne være dårlige følelser omkring det, men at man vælger at blive i mudder, i stedet for at se, hvad er det for nogle lotuser, der kan vokse op af det her mudder. Så er det rigtig hårdt, altså det er bare et rigtig hårdt liv. Jeg vil gerne have det sjovt, jeg vil gerne have det let, og jeg vil gerne have det godt. Så det er sådan en, det, men som du har fuldstændig ret, det er et valg, vi træffer, hvordan vi gerne vil anskue livet, ikke? Ja. Ja, og nogle gange har jeg også lige lyst til at sige, jeg kan se, jeg skal lige have lukket noget af det her lige 2 sekunder. nogle gange så tænker jeg også, at nogle gange skal folk også holde deres kæft. eller have at vide, at de skal tie stille. Altså jeg har også haft nogle oplevelser i mit liv, også nu her efter, hvor jeg har arbejdet meget med mig selv, og jeg hvor jeg kender mig selv godt, og det er jo ikke noget med, at jeg er kommet til et eller andet slutsted, eller at du er kommet til et eller andet slutsted. Vi er jo på rejse hele tiden, og udfordrer os hele tiden. Men det der med at finde meninger, jeg mener heller ikke, at man skal gå sådan, når der sker et eller andet, og så skal vi gå på opdagelse lige med det samme. Altså tingene skal også have lov til at være der. Jamen du er kørt galt i din bil for ikke så lang tid siden, og jeg kørte galt i marts måned, og det var noget møg lort. Altså det var pissehamrende hårdt bagefter. Og der var der jo nogle af dem jeg kendte, og nogle af dem jeg havde tæt på også, som meget hurtigt opfordrede sig det her med at se det lys i det og finde det positive og alt det her. Hvor jeg bare havde lyst til at sige. Og hvor jeg også sagde på en pæn måde, men altså, og måske var det ikke altid så pænt, men ja, det skal jeg nok, men lige nu skal jeg bare være. Lige nu gør det ondt, eller lige nu er jeg pisse ked af det. Jeg var vred, jeg var helt vildt gal. Og det var sådan en følelse, som jeg ikke... Den er ikke så kendt for mig, den har jeg ikke så tit, så jeg skulle bare have lov at være i de der ting, og det skal vi også huske at give os selv lov til. At vi ikke hele tiden nu skal trække positivt ud, men det der med bare at være, at vi må godt mærke det, vi mærker, og vi må godt have det, som vi har det. Og så stol på, at når du kan mærke, at du skal flytte dig, eller at nu er det, at de der lotusblomster skal findes, jamen så gør du det. Altså det skal nok... Vi skal nok nå det hele. jeg er også meget enig med dig på den måde, at jeg synes bestemt, at alle følelser skal føles. Og det er jo, altså hvis vi lægger låg på alt det, der er smertefuldt, og ikke vil se det i øjnene, så huber det sig op jo, så det er klart, at er der noget smerte, der skal gennemleves, så skal det gennemleves. Mm. Din rejse med din ulykke, og jeg har også fulgt den, og jeg så det på YouTube, og det var jo fuldstændig mirakuløst, at du faktisk sidder her i dag. Mm. Hvilket var meget rørende i forhold til det her med, at det faktisk også er ret mirakuløst, at jeg sidder her i dag. Og din vej var faktisk, altså den var vildere end min var, fordi du kom faktisk rigtig meget til skade også. Og du var virkelig nede, du mistede også din hund, ikke også? Mm. Ja. Så du havde nogle tab og noget sorg, der virkelig skulle ind i, og det har jeg virkelig meget respekt for, fordi netop vi skal ind og gennemleve vores smerte og vores alt muligt andet, for at vi kender den. Mm. Altså, og man kan sige, hvis man skal så finde en gave i det, så har du sikkert også fundet nogle gaver i det. Masser. Hvad har været nogle af de gaver, du har fået af at have sådan en mørk oplevelse i dit liv? Jamen... Lige præcis den oplevelse, det har været den eneste oplevelse, jeg har haft i mit liv, hvor jeg kan sige sådan helt klart og tydeligt, at der er noget før og noget efter den ulykke.
Altså, vi har sikkert alle sammen hørt nogle gange de her guruer og forskellige folk, som vi følger, og sådan noget, som har en eller anden, wow, så sker der et eller andet helt vildt i deres liv, og de får en eller anden åbenbaring, og så forandrer deres liv sig for altid, og så er de bare evigt kloge, ikke? Mm. Sådan herinde fra hjernet. Og haft den der lyst til, ej, gid det var mig. Hvorfor er det ikke mig, der har det sådan? Og den ulykke er det, der, altså, det er det, der kommer tættest på for mig. Ellers er det en masse arbejde og en masse små skridt på min vej. Men der, den måde, altså det, der skete, det, det satte gang i, det jeg blev, altså en ting var, jeg fysisk blev rystet, fordi jeg væltede rundt rigtig mange gange, men sådan, jeg tænker, den jeg er, og mit psykiske, og min, altså det hele blev rystet og kastet op. Og så var jeg heldigvis, har jeg heldigvis arbejdet så meget med mig selv nu, at jeg var klar til at bruge den tid, jeg skulle bruge, og gribe de der brikker klogt, og på den bedste måde for mig, at lægge dem, sådan som jeg gerne ville have dem lagt. Og jeg tror stadigvæk, at efter den ulykke, der er, jeg tror, at alle brikkerne er ved at være lagt, men der er stadigvæk lidt, der sådan, ja, lidt jeg sådan tager ved. Kunne du komme med nogle eksempler? Altså sådan, har du lært noget om kærlighed? Har du lært noget om at føle dig støttet? Jeg har lært meget omkring grænser. Altså, som jeg sagde, så blev jeg blev gal. Og det bliver sjældent. Hvis jeg er det, så er det som regel kort tid. Men jeg var vred. Altså, jeg var virkelig pissed op. Og jeg kan også godt mærke følelsen, bare jeg skal fortælle om det nu. Så der kom meget i forhold til grænser, og der var nogen, der fik nogle sandheder at vide, og jeg tillod mig at gøre det. Og jeg vidste godt, at hvis jeg nu blev sur på dig nu, og så fortæller jeg bare dig det, for det var det, jeg gjorde. Jeg var lidt vild i det, altså. Så sagde jeg bare, så gav jeg bare udtryk for det, når jeg havde det sådan. Du blev direkte, du sagde tingene direkte. Det var direkte, det var lige på og hårdt. Og jeg vidste jo godt, jamen det kan være i morgen eller om en uge, så fylder det ikke i mig på den måde. Og så kan det være, at det har en konsekvens. Men der valgte jeg at sige, okay, hvis du så ikke vil tale med mig igen, eller du bliver sur eller et eller andet, og vores forhold er ødelagt til hinanden, jamen så var det nok ikke det, der var meningen. Altså, hvor jeg havde tiltro til, at dem, som fik en omgang af mig, og som var tæt på mig og kendte mig, jamen de vidste godt, at det var der, jeg var. Og dem, som ikke kunne klare det, jamen vi skal bare ikke, så er det bare sådan der. Så jeg tillod bare hele tiden mig selv at være vild. Og det der, jeg er ikke den, der har mest filter i forvejen, men det blev bare, hullerne i mit filter blev bare kæmpestore. Ja. Men er det ikke også sådan, i virkeligheden så tillider du dig selv at være dig selv meget mere, end vi måske normalt, så lægger vi lidt låg på os selv, vi laver netop et filter, fordi vi vil ikke sove, vi vil ikke alt muligt andet, men når vi ligesom har haft døden så tæt på, og alligevel, du ved, altså når man er i den der situation, du nåede sikkert også at tænke, nu dør jeg, det er en ret vild oplevelse at være så tæt på, at alting jo er ligegyldigt, ikke? Så bliver man faktisk sådan lidt, jeg vil heller ikke kalde det livskynisk, men man bliver sådan lidt mere direkte. Altså man skulle lige så godt sige tingene nu, i stedet for at vente til i morgen. Du ved ikke, om der er en i morgen. Og man bliver faktisk en lille smule mere parat til at redigere i sit liv også, fordi jeg tænker også, at en ulykke, den kommer også, altså for mig i hvert fald, så kom den, fordi at jeg havde for travlt. Jeg sendte min energi alle mulige for mange steder hen samtidig på en eller anden måde, og jeg kørte mig selv for hårdt, og jeg tog for mange andres smerte, for mange andres agenda ind faktisk. Jeg lyttede ikke ordentligt til mig selv der, så smask fik jeg lov til at bruge 10 dage, hvor jeg ikke kunne andet end nærmest kunne lytte til mig selv og min krop og min smerte, altså det der med at blive lagt ned. Så bliver man også sådan mere direkte på den anden side, man bliver sgu sådan lidt... Ja, det der er vigtigt, det der er på spil, kan man lige så godt sige med det samme. Fordi hvorfor skal man vente? Man bliver sådan lidt mere dagenagtig. Men satte du det, var din fornemmelse sådan at sætte det op mod, altså op mod døden, eller vi er her alligevel,
så kort tid, eller jeg ved ikke, hvornår det er slut. Var det sådan... Ej, det lyder egentlig også forkert, at det var sådan. Jeg kan bare huske, at jeg havde lidt den samme fornemmelse, som... jeg har været til utrolig mange begravelser i mit liv, faktisk. Jeg har været til mange begravelser, og en af dem var en... ikke en tæt veninde, men dog en veninde, som døde som 24-årig. Hun blev kørt ned af en taxa i Valby. Og det er sådan en pige, der havde rejst jorden rundt og arbejdet med gadebørn i Brasilien, og du ved, hoppet bungee jump i Guatemala og lavet alle mulige vilde ting. Og så blev hun kørt ned af en taxa i Valby. Altså hun havde ovenikøbet hjælpen på alle de her ting. Og jeg kan bare huske den der fornemmelse af, at det var så meningsløst. Og i den meningsløshed fandt jeg den mening, der hed, at okay, du kan ikke vide, hvornår det er slut. Så det handler om at gøre de ting, du gerne vil nu-agtigt, virkelig gribe dagen. Og det handler også om at sige de ting, du har på hjerte nu. Altså, hvorfor gå og vente? Altså, det var ligesom den der sådan, livsknist, der hedder sådan, okay, jeg er ret handlekraftig i forvejen, det ved du også godt, og jeg er egentlig også ret god til at sige ting, men jeg blev også sådan lidt redigerende, faktisk. Altså, jeg blev bedre til at sige nej, eller sige ja, eller lytte til mig selv, altså. Mm. Ja. Der er lige... en pige her, der skriver og spørger mig, hvad med filteret i forhold til det, du tog ind? Jeg skal prøve at svare, så må du lige skrive, hvis det er, at det ikke helt giver dig det svar. Eller den måde, du søgte dit svar i hvert fald. Altså, men først har jeg lige lyst til at sige det her med, jeg er ikke helt sikker på, Trine, om vi har... Det ligner helt sikkert hinanden, men måske vi alligevel i den oplevelse, at det med filteret for eksempel, at det kommer. Fordi jeg tænkte nemlig ikke, nu dør jeg. Jeg tænkte det fuldstændig modsatte. Jeg tænkte, nu er det nu. Jeg sagde lige med det samme, da jeg kunne mærke, at jeg ikke havde kontrol over bilen mere, og at nu rykkede vi rundt, at jeg sagde, det er ikke nu, Gud. Det var det aller første, jeg sagde. Og så holdt jeg bare ved. Og mit liv har jo været meget det her med sygdom, psykisk sygdom og indlæggelser og selvmordsforsøg og selvskadende adfærd af mig selv på alle mulige måder. Og det, den ulykke har betydet allermest for mig, det er, at jeg har valgt at være her. Og lige i starten forstod jeg det ikke. Altså lige efter ulykken var jeg igen sådan, det er faktisk anden gang i mit liv, at jeg har sådan en nærdødsoplevelse. Og hvor jeg begge gange sådan bare instinktivt har valgt at blive her. Og bagefter så har jeg siddet og ikke rigtig kunne finde ud af, hvorfor har jeg valgt det. Fordi at jeg samtidig har haft den her med, jamen, og den har jeg haft i nogle år nu også, selvom jeg har haft det godt i nogle år. Men så har jeg stadigvæk sådan den der med, at jeg glæder mig til at komme hjem, og jamen, det er fint nok at være her, men altså, det er også fint nok, hvis jeg ikke skal være her. Og det blev endelig ændret ved den ulykke, hvor jeg valgte at være her, hvor jeg bagefter kan mærke, da jeg har været igennem nogle af de der processer, at alt i mig vil være her. Og jeg ved, at jeg skal være her, og jeg ved jo, at jeg er i gang med noget, og der er brug for mig her, og det er meningen, at jeg skal være her. Og mening eller ej, jeg vil bare, altså, jeg vil ikke dø. Jeg siger, nu siger jeg i stedet for, jeg vil gerne vente, altså det er fint nok. Jeg ved godt, at der er dejligt, hvor vi end skal hen, men jeg er altså i gang med noget her. Og den har en kæmpe betydning for mig, og den får en kæmpe betydning i resten af mit liv, at jeg har fået lov at få den oplevelse, og komme dertil, hvor jeg har valgt at blive her og forstå, hvorfor at jeg er her. Mm. Og den påvirker mig som menneske, og den påvirker mit arbejde og den mission, jeg nu er på, og det jeg nu skal. Jeg kunne godt tænke mig så at høre, hvad det er. Altså, hvorfor tror du, at din sjæl og hele dig har valgt at være her nu? Hvad er det, du skal sprede? Og hvorfor er det, du spreder dit lys nu? Og hvad spreder du det med? Ja. Altså jeg snakkede faktisk lige lidt med min far om det i går, og skulle prøve at forklare ham noget af det samme. Der er en hel masse mennesker, der kan nogle fantastiske ting,
Der er en hel masse mennesker, som er, altså jeg er dygtig til mange ting, men jeg har fundet ud af blandt andet det her med at guide i meditation, og med at få folk til at føle sig trygge, og med at få folk til nogle forskellige ting, og det klaverjant også, og det er der en hel masse mennesker i Danmark og i verden, der sikkert er meget bedre til end mig. Men så vi er en hel masse, som deler nogle af de samme gaver og nogle af de samme evner, og vi gør dem på forskellige måder. Og jeg gør dem på en måde, som fanger nogens opmærksomhed, og nogle andre gør det på en anden måde, og med deres historie, som fanger nogle andres opmærksomhed. Men jeg ved, at jeg skal bruge det, de gaver, jeg har, og de evner, jeg har, og på en bestemt måde. Der er også en grund til, for eksempel, at når vi er online, ligesom vi er nu, os to smukke unge mennesker, at så vælger vi at skulle ses. Folk skal have lov til at se os. Se, hvem vi er, og mærke vores energi, og kunne mærke os. Og det er også en evne og en gave, at det er en gave for mig at have et bestemt udseende, eller have en bestemt energi, eller at folk kan relatere til mig, eller være god til at udtrykke mig. Alle de her ting har jeg bare bestemt mig for, at det er også en del af min vej og grunden til, at jeg er her, fordi at det skal være med til at bruges, og det er noget af det, jeg skal bruge. Og du bruger nogle af de samme ting, og du bruger nogle andre ting, og hver eneste, der sidder og kigger med, skal ind og mærke, tænker, ind og finde, hvad er mine gaver, og hvorfor er de, hvad er det, når jeg sætter dem sammen? Hvilket naturligt resultat giver det så? Det har noget at gøre med, hvordan bruger jeg mig selv? Altså, jeg havde en online meditation i går, og jeg sagde til dem, at jeg var en vandkande. Og jeg mener, det er måske ikke det mest romantiske billede, men jeg mener det på den måde, at jeg har sagt ja til at være her. Og jeg har sagt ja til, jeg har sagt ja til at være en kanal. Så jeg ser sådan mig selv som en vandkande, som siger ja, og som åbner op, og det kommer ned igennem mig, og det strømmer igennem mig, og så kan jeg hælde det ud over andre. Og i den her vandkande, der sidder det her filter på, ikke? Så det ikke bare sådan er en stråle, der kommer ud, men så det spreder sig, vandet spreder sig. Og det filter, det er jo så mig, det er min personlighed, det er den jeg er osv. Men meget af det, der kommer ud, det kommer ikke fra mig. Altså, jeg er bare kanalen. Vandet kommer et andet sted fra. Og det er sådan, det er der jeg er nu i mit liv i hvert fald, at det er den måde jeg ser mig selv lige nu. Det har været den her vandkande. Og det kan også være, altså jeg ser også det her med, det tror jeg også du gør indimellem, det her med at tænde lys. Altså at vi begge to ønsker, at for eksempel dem der sidder og kigger med nu, at de kan mærke og få en fornemmelse af deres eget lys, og at lys bliver tændt rundt omkring. Ja. Der er også lige præcis det her med, nu lægger du ikke skjul på, at du er spirituel overhovedet. Det her med, at du er en kanal, og det du får ned, det er noget, som du er her på jorden for at sprede. Og man kan sige, og vi gør det på hver vores måde, vi gør det sådan. Men hvorfor tror du, at der er behov? Nej, jeg vil hellere sige det på den her måde. Hvorfor tror du, at der er mange, der har svært ved at træde frem og se på deres drømme, se på de gaver, de har indeni, se på de talenter og unikke sider, de har, og så lade dem komme ud på deres unikke måde. Hvorfor tror du, at der er rigtig mange, som... Du fortalte mig det her med, at der var nogen, som havde skrevet til dig i forhold til med at drømme. De havde gået med noget i utrolig lang tid, men de kunne ikke rigtig komme igennem til at leve det ud, eller de vidste ikke, hvordan de skulle gøre det. Mm. Så tænker jeg faktisk meget på, at jeg tror, at mange af dem, som ikke udlever deres drømme, som ikke gør det, de føler sig kaldet til deres levevej, som du gør, og som jeg gør,
Jeg tror simpelthen, det handler om frygt. Så jeg kunne godt tænke mig at stille dig det spørgsmål, der hedder, hvorfor tror du, at mange oplever en frygt forbundet med det at drømme? Fordi det kan føles som en tung byrde, tror jeg. Altså fordi det kræver ansvar. Det kræver ansvarlighed. At have, når jeg ved, at jeg er et lys, og der ved, jeg ved, at der er noget, jeg skal, hvis jeg ikke er et sted i mig selv, hvor jeg føler mig klar, eller hvor jeg føler mig tilpas, eller hvor jeg føler, at jeg kender mig selv godt nok, og hvor jeg ikke føler mig i balance, så er det en tung byrde. Så derfor, enhver drøm starter med at arbejde med sig selv. Altså, jeg skal være klar til at gå ud i verden og begynde at tænde lys rundt omkring. For ellers fungerer det ikke. Så jeg tror, det har det i hvert fald været for mig meget. Det er den her med den der ansvarsfølelse. Og så er det vi jo også sådan tit, at vi vil gerne have, at der sker en hel masse meget hurtigt. Og nogle gange, hvis lad os nu antage, at det er, som jeg siger, at en drøm at få den til at blive gjort til virkelighed, til realitet, den starter med, at du arbejder med dig selv og gør dig selv klar til, at det er sådan, det skal være. Så er der altså ikke noget quick fix. Altså, så er det en længere vej, og ja, og der er ikke noget endelig resultat eller nu og her. Men til gengæld så er der noget andet, som jeg synes er ret fantastisk, fordi jeg kan i hvert fald mærke for mit personlige liv, at da jeg ligesom kunne mærke, okay, det er den her retning, jeg vil gå. Jeg fik sådan en vision engang om, at jeg ville have sådan et lækkert retreat sted i Sydfrankrig med lavendelmarker, og kvinder, der kom og fik frigjort deres potentiale, og var glade og dansede rundt i hvide gevandter, og alt det der, hvor jeg bare tænkte, det er virkelig kvinde-empowerment, ikke på bekostning af mændene, fred være med dem, jeg elsker mænd, det er ikke noget med det, jeg gør, det er bare noget at gøre med, at kvinder som udgangspunkt er utrolig meget givere. Har jeg ret? Altså de giver ofte mere, end de faktisk tillader sig selv at få. Så hvis nu, at jeg kunne skabe en movement eller et eller andet, der vil gøre, at kvinder de tænker, okay, hvorfor er det faktisk både legalt og vigtigt, at jeg fylder mig selv op, at jeg ser mine drømme, at jeg ser på det, der er vigtigt inde i mig, fordi så kan jeg bedre give til verden. Ja. Det var virkelig bare sådan, nå, men det er jo det, jeg vil. Og det jeg vil sige med det var, fordi det var så tydeligt, at det var den vej, jeg ville gå, så var det som om, at det lige pludselig bare kom fra højre og venstre hele tiden. Så var der det tilbud, det tilbud, det tilbud, det tilbud. Og jo mere jeg ligesom gik ind i den vision, som jeg kunne mærke var en eller anden form for kald, jo mere fik jeg også bekræftelser på, det var det. Mm. Det er den ene ting, der kommer. Og det der også kommer, når vi ligesom siger ja, ligesom du har sagt ja til at være her nu, så bliver vi også udfordret. Fordi jeg tror ikke, at det er universelt set, at det er bestemt for nogen af os, at livet bare skal være nemt, og det skal være kun op ad bakke hele tiden. Fordi er det kun op ad bakke hele tiden, så kommer der en ubalance, ikke? Der bliver nødt til at være ned ad bakke nogle gange. Det bliver nødt til at være, ligesom det er ebbe og det er tidevand, ligesom det er nat og dag, så bliver der nødt til at være nogle kontraster, der ligesom kan hjælpe os med at sætte tingene i perspektiv og hjælpe os med at vokse. Så når vi træder ind i vores lys og siger ja til vores livsvej, til vores formål, til vores kald, så får vi også en masse udfordringer, der vil hjælpe os med at fintune de redskaber, vi har til at kunne udleve det her kald på den bedst mulige måde. Ikke? Ja. Men det også kræver, det er det, som jeg godt kunne tænke mig at snakke lidt mere med dig om, fordi at jeg kan se, at du også er sådan en, der handler ret meget. Ikke? Du virker nemlig som om, du også er ret modig. Og du handler, du er ikke sådan en, der tænker for meget over, hvad folk vil sige, eller hvordan og hvorledes du handler. Hvad tænker du omkring det her med mod, og hvad skal der egentlig til for at være modig? Uha. Ja, hvad skal der til for at være modig? Altså ligesom alle mulige andre, mod er jo ikke rigtig en følelse. Jo, mod kan være en følelse, men jeg tænker også, mod er også noget, vi har inde i. Mod er også et eller andet, det er noget, der ligger bagved.
Hvad siger du? En tilstand mod en tilstand, ja. Og ligesom vi kan, altså der er mange, som ikke, eller der, jo, der er mange, som ikke kan finde ud af, hvad de skal og så videre, simpelthen fordi, at de ikke kan mærke det. De kan ikke mærke, hvad de skal. De kan ikke mærke deres passion ordentligt. De kan ikke mærke deres kald eller deres ønske. Sådan er der også mange, og sådan har jeg selv haft det, som har svært ved at mærke kærligheden til mig selv eller til livet, for eksempel. Mærke tilliden eller mærke forskellige ting. Og det samme kan være svært, tænker jeg, at mærke modet. Altså modet kommer jo af at have tillid. Og den følelse eller den tilstand, jeg tænker, man skal ind og arbejde med, som jeg for eksempel også gør det, når jeg arbejder med meditation med mennesker, det er jo det her med at gå helt ind, og så åbne op, og så finde ud af, hvad er der derinde i. Og derinde i, der er også en tillid. Derinde i, der er der en viden om, at alt er godt, eller at alt er, som det skal være. Der er et sted, hvor der ikke er den der modstand på, og hvor den her op ikke begynder at køre rundt og skal stille det ene scenarie op efter det andet og snakke for og imod. Men hvor der er noget, der bare er, at kunne være der og lære sig selv at være der mere og mere. Både når man sidder og mediterer, eller hvad man nu gør, men også sådan i det hele taget. Altså at øge den tilstand og få den til at fylde mere og mere, den der væren. Så tror jeg også, at modet vil komme mere og mere. Fordi det igen er dig i din reneste udgave, som fylder og fylder dig selv op. Og det er ikke en, at jeg har brug for, at du kommer og fortæller mig, at du er god, eller du er dygtig, eller det skal nok gå det hele. Men det ved jeg bare, det gør. Altså, og der har jeg været heldig, at den har jeg altid haft på en eller anden måde. Og så har der været mange år, hvor jeg har stillet spørgsmålstegn ved den, og hvor jeg har, men alligevel har jeg altid kunne mærke den, at der er noget, jeg ved, og så er der noget, jeg har svært ved at tro på nogle gange. Altså, det er sådan en lidt sjov dobbelthed, men når jeg går herind, så ved jeg det godt. Jeg ved det sgu godt. Jeg ved godt, hvad jeg skal. Jeg ved godt, hvorfor. Jeg ved godt alle de her ting. Men jeg kan samtidig godt have sådan en, er det nu rigtigt, og kan det nu gå, og kan det nu lade sig gøre, og hvad med penge, og hvad med alt muligt andet. Men det er jo også det, man kalder forskellen på ego og essens. Jeg beskæftigede mig en del med det, fordi jeg synes, det er helt utroligt spændende, hvor de der stemmer kommer fra. Og hvor den fornemmelse af viden kommer fra. Ikke? Fordi det er som om, at når vi netop tager kontakt til det sted indeni, som bare ved, så har vi kontakt med vores essens. Og jeg tror fuldt og fast på, at vores essens, den hænger sammen med universet. Vi er mikrokosmos, i makrokosmos. Min væren, min essens, den hænger sammen med dig. Den hænger sammen med den intelligens, der er overalt. Når du også siger, at du downloader ligesom dit, jeg downloader mit, jeg tror, det kommer fra den samme kilde. Den samme kilde er det, vi er connected til, når vi er med vores væren. Men når vi dermed kommer ind i vores ego, så bliver det frygtbaseret. Altså ja. man kan næsten altid regne ud, at når vi frygter et eller andet, når vi er bange for et eller andet, så er det vores ego. Der er selvfølgelig nogle nuancer i det her. Jeg vil heller ikke sige, at jeg er ekspert på det her område, men som jeg opfatter det, så er det sådan, at alle de her tanker, der hedder, ej, det kan jeg ikke finde ud af, eller ej, det er farligt, hvis jeg gør det, fordi så lulut, eller det kan koste min overlevelse, hvis jeg gør sådan og sådan, eller hvem er jeg til at sige, at jeg vil gøre det, fordi så er der jo nogle andre, der ikke kan. Alle de her ting, det handler simpelthen om vores ego. Og det, man skal forstå omkring egoet, det er, at egoet jo vil jo rigtig, rigtig gerne kontrollere dig og holde dig tilbage til der, hvor du er tryg, og der, hvor du plejer at være, fordi der ved egoet, at du overlever. Altså hele din organisme overlever. Den vil os det godt. Den vil os det godt, det er jo det rent beskyttelse. Men når vi alligevel trodser egoet og tør lytte til det sted indeni, som føler en storhed, som føler sig connected til kilden, som føler sig ekspanderet, som føler sig knyttet til alt muligt og alt andet, og som har den der grundlæggende tillid
og kærlighed, som væren er består af, jamen så, altså når vi er der, det er derfra, vi også netop skal, altså det er derfra, vi skal tiltrække, og det er derfra, vi også optimalt skal handle, ikke? Så, altså, så et godt råd kan sådan set bare være, at når vi begynder at have de der tanker om, at åh nej, det er farligt, det skal vi ikke gøre, det skal alt muligt andet, så bare tag en pause, time out. Mærk dig selv, gå en tur, eller mediter, eller gør et eller andet, der gør, at du kommer ned i kroppen og mærker den. Først og fremmest, bare træk vejret. Ja, det første. Ja. Ja, og så lige netop, vi har en tendens til, at så snart vi får en tanke, og det har vi jo også, altså, der er jo ikke nogen, der har lært os i børnehaven eller i skolen, lært os noget andet. Altså, det var først nu her i mit voksenliv, og mine forældre ved det ikke engang, men... At vi ikke er vores tanker, mener du? Jamen, at de tror jo stadigvæk på, indtil jeg er begyndt at lære noget andet i hvert fald. I en eller anden grad tror de jo stadigvæk på, at når de tænker noget, så er det rigtigt. Altså, det her med, at vi kan tænke alt muligt, som bare er løgn og latin. Sådan er det jo. Altså, så stille spørgsmål til dine tanker. Lad være med som udgangspunkt at tro på dem. Stille spørgsmålstegn til dem, kig på dem fra forskellige måder, og så hele tiden, hvis det er noget, som hvis du skal træffe et valg, eller hvis det er noget, du skal handle på, så virkelig gå ned og mærk efter, hvad det gør i dig. Ja. Jeg bruger nogle gange det at så lege med, at så laver jeg ligesom en film ind i mit hoved, hvor jeg forestiller mig, at nu har jeg truffet den her beslutning, og jeg gør det så virkeligt som overhovedet muligt, og så kan jeg mærke i min krop som regel. Enten så kan jeg mærke sådan en, åh nej, nu vil jeg holde ved, eller det nej, puh, det kan jeg næsten ikke have. Eller også kan jeg mærke sådan en, måske bare sådan en lille lettelse af, så slap jeg for ham. Eller hvad det nu er, ikke? Hvad det nu drejer sig om. Om det er forhold, eller det er business, eller hvad end det nu er. Men så ned og mærke efter, ned og mærke efter. Men det du også fortæller om, det er jo faktisk kroppens signalsystem. Det er også det, man kalder nature's guidance system. Altså vores krop, vores sjæl og vores hjerte ved, og det ved også ofte, før vi har taget beslutningen med hovedet, hvad der er det rigtige, eller hvad der er det ikke er det rigtige. Ikke? Så det er en rigtig god idé, som du siger, tænk tanken, tænk ideen hele vejen til enden. Og når du så er der, føles det ekspanderende? Yes. Føles det sammentrækkende? Nej, ikke lige nu. Og... Det er virkelig egentlig meget simpelt, men det er jo også fordi, at vi har en tendens til at tænke, altså nogle meget, meget slemme ting kan ske. Så hvis du prøver så at gå ind i den der tankerække, virkelig går til slutningen af, altså hvad kan worst case scenario være her? Og så tænker, okay, vil jeg gøre det alligevel, fordi kunne der alligevel være nogle gode ting i det? Så skal du gå den vej, ikke? Og så en anden ting, jeg vil sige med det er det her også med hovedet. Når vi kommer op i hovedet, så laver vi historier. Og som Byron Katie, hun siger, det er en, der har lavet The Work, hun siger, vi laver hele tiden historier. Altså, så hvorfor øver vi ikke os selv i at lave gode historier, når vi alligevel laver historier om, hvordan alting er op i hovedet? Og det der, jeg tror, alle tanker er rigtige. Hvorfor prøver vi så ikke i stedet for at lave nogle gode historier om ting, ikke? Ja, og så tage ansvar. Altså start dit ansvar der, sådan så, fordi lidt ligesom hende jeg fortalte om, som har skrevet til mig og sagt, at hun har gået med en drøm i mange år, og nu er hun sådan begyndt endelig at tage hul på den, og sådan, altså, så snart du har drømmen, så start ansvaret der, og det ansvar kan være, ligesom du siger, at vælge de tanker, okay, jeg kan godt sige om noget, det er noget værre om mig, men jeg kan også vælge en anden, som siger, nu får jeg får det og det og det ud af det her. Altså jeg kan komme med et eksempel her, det er her forleden dag, så derfor er den sådan lige oppe i min hukommelse nu. Men der har været en, som jeg har set nogle gange, har lavet nogle ting, som ligner utroligt meget noget, jeg har lavet. Og så laver hun det så måske med et par uger efter mig, eller måske længere tid. Og det har jeg sådan lagt mærke til nogle gange. Og så her i den her uge har hun så lavet noget, som er ordret noget, jeg før har lavet og sendt ud og sådan noget. Og så kunne jeg sådan mærke den der irritation, der kom op i mig. Og sådan, det synes jeg bare ikke var i orden. Og hun tager mine ting og
så kunne jeg endda med, eller så kunne jeg endda se, at det hun havde inviteret til, der havde hun fået flere tilmeldinger, end da jeg lavede det, så blev det jo endnu værre for mig. Så, og det er jo helt i orden, at der kommer en irritation, og der kommer en misundelse op i mig og alt sådan noget. Jeg synes, det var uretfærdigt, at hun tog mit, og det er jo fint nok. Så kan jeg ligesom, nå okay, så giver jeg den plads, og så ved jeg ikke, om det tog et par minutter eller et eller andet. Det tog det sikkert ikke engang. Men så vælger jeg en anden tanke, som hedder, hold da op, hvis hun vil, hvis det er godt nok til hende, eller hvis hun kan få tilmeldinger på noget, jeg har lavet, eller på den idé, jeg har haft, så må det virkelig være godt. og så valgte jeg den tanke, og så valgte jeg at holde ved den, og så slap jeg, og så har jeg ikke tænkt på det siden. Så igen, det er at tage ansvar for, om du lader dig distrahere af alt muligt andet, eller negativt, eller de udfordringer, du nu møder. Så tag ansvaret allerede, når ideen opstår, når drømmen opstår. Vælg det, som fører dig fremad, i stedet for holder dig tilbage. Og når du bliver bange for at gå fremad, altså tit så er det jo vores lys, vi er mere bange for, end alle de der mørke sider i os. Nogle af de mørke sider, dem gemmer vi væk, så der ikke er nogen, der kan se os. Så vokser de helt vildt, når vi er alene. Men de er alligevel på en eller anden måde mere legitime tit, end det at stille sig frem og være lys, og være leder, og være guide, og ja, og bare gøre og være og vide, at jeg gør og jeg er. Så når du får nøje på over at skulle være det der lys, og skulle være i alt det fantastiske, du nu er, så er det også okay. Og så bliv der, og så vær i det, og så udtryk det, hvis det er, og find nogle andre, som du taler godt sammen med. Nogen, som kan acceptere dig og forstå dig lige der, hvor du er. Og så begynd at give dig selv lov til at udtrykke din drømme og det, du gerne vil. Og give lov til at udtrykke det her med at være lyset, for eksempel. Eller din frygt omkring det at handle og alle de her ting. Og så begynd at sige, i stedet for at sige, hvis jeg nu en dag, eller det kan være, at sådan. Og så gør det til noget, når jeg gør, eller jeg er, alt det der med måske, og lølølølø, hvad vi nu kan pakke det ind i, bare, som du også kender, ikke? Alle de her ord, vi nu kan bruge for at lige gøre os selv lidt mindre sådan, det er ikke helt så stort, og det er ikke helt så ansvarsfuldt for mig. Drop det. Bare leg med det, bare gør det, og så vil der altså begynde at ske noget fantastisk hurtigt. Jeg gjorde det i sommer, som jeg havde lyst til at tage ud og rejse i noget tid, og jeg gik og sagde, om hvis nu, og sådan, og så gjorde jeg det nogle uger, og så bestemte jeg mig for, nej, nu siger jeg når. Og i løbet af en uge, så var det hele rejsen planlagt, og alt var på plads, bare fordi jeg valgte at sige, nej, nu siger jeg når, i stedet for, når jeg gør det her, bum, så var det sådan. Men det er også det, der er utrolig meget power i stedet for at holde. Det er jo også det med loven om tiltrækning. Hvis du hele tiden holder noget ude i strækarmen og siger, hvis og når og så videre, men i stedet for faktisk siger, jeg er, eller jeg har, altså loven om tiltrækning tiltrækker jo lige, så du bliver nødt til at gå ind i den følelse der, den fornemmelse af, at du er der allerede. Men Karen, jeg vil lige sige, at tiden begynder lidt at løbe nu, og jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig lige at lave en kort øvelse, som jeg giver alle dem, der lytter til os videre med, i forhold til at komme ind og virkelig mærke de der passioner og de der drømme indeni. Og så har du jo lovet at lave en dejlig guided meditation, som får os alle sammen ind og mærke det sted, hvor vi skal, hvor vores drømme og vores passioner de lever. Er du med på den? Vi gør det. Hvor lang tid cirka tager din meditation? Det kan jeg sådan gøre, som du ønsker det. Du kan få det, som du vil have det. Jeg tænker faktisk 10 minutter vil være rigtig fint. Ja. Okay. Jeg vil bare så lige sige, før du går i gang med din meditation, at om 10 minutter, alle jer, der ser med live, så kunne jeg godt tænke mig, at I har pen og papir klar, og så har I simpelthen en mulighed for at komme ind og mærke jeres passioner, og de drømme, og de længsler indeni, som Karen nu vil hjælpe med at komme ind og tage kontakt til.
Og det jeg vil bede jer om, det er simpelthen, når vi er færdige med det her webinar, og så sidde og lave listen, lave en liste på så mange ting, som overhovedet falder dig ind, du godt kunne tænke dig at udleve, og start hver eneste sætning med, når mit liv er ideelt, så gør jeg, har jeg eller er jeg, altså i nutid. Det vil jeg egentlig bare sige, Karen, det kunne være rigtig dejligt, at du laver den her meditation nu, så vi kan slutte af den her session alle sammen. Og når meditationen er slut, så er du sådan set frit stillet dig, der ser med til at sige hej hej, det var hyggeligt. Og nu går jeg i gang med at skrive på mine passioner, og så glæder jeg mig til at høre mere fra De Mindful og Karen. Du er også velkommen til at blive, og så har vi en halv times Q&A til dig, som ser med live. Så Karen, jeg er klar. Ja, yes, godt. Jeg skal altså lige sige noget til Linnea først, som har skrevet til mig. Og fordi at Linnea, Trine, vi snakker jo bare helt vildt. Så jeg håber, du er med efter meditationen, og så vender jeg lige tilbage til dit spørgsmål. Godt. Okay, piger. Dejlige kvinder, hvis du sørger for at sætte dig, så du sidder rigtig godt til rette, og du sidder på en måde, hvor du kan sidde trygt og rart og tryg i de næste 10 minutters tid her. Og så bare luk dine øjne og træk vejret. Der er ikke noget, du skal lige nu andet end bare være. Og være lige her. Og mærk din brystkasse og din mave, som bevæger sig op og ned, imens du trækker livet ind i din krop. Og have den her fornemmelse af, at du sidder lige her, hvor du er. Og samtidig er du sammen i en gruppe med kvinder, som er og arbejder på det samme som dig. Så lige nu healer og transformerer du ikke kun for dig selv, men for alle du er sammen med i den her feminine energi. Og hvad end der må være lyde omkring dig, bare lad dem være en del af din meditation og dit indre billede. Og hvad end der må komme af tanker, bare lad dem være der. Lad være med at bruge tid på dem. Lad være med at gå ind i dem. Bare lad dem glide forbi. Og træk vejret. Og giv slip, når du ånder ud. Og mærk alt det her liv, du nu trækker ind i kroppen, ved hver eneste indånding. Og have en fornemmelse af at sende det ud i hele din krop, så hele din krop begynder at summe lidt. Mærk alt den styrke, alt den kraft og alt den power, der er her. På toppen af dit hoved og helt ned under dine fødder. Lad den her energi fylde mere end dig. Lad den gå ud over dig. Lad den ikke stoppe på toppen af dit hoved. Lad den gå opad. Opad mod universet. Op, op, op. Træk alt det lys. Alt den ro og alt den skønhed, der er deroppe. Træk den med ned til dig. Og lad alt det gå ned igennem dig. Gennem hele din krop. Og lad energien fortsætte nedad i dine ben, til dine fodsåler. Åbn dine fodsåler op for den jordiske energi. Send din energi ned i jorden. Mærk, hvordan du ekspanderer dig selv. Mærk, hvordan du vokser i fuldstændig tillid
Træk den jordiske moder jordenergi med varme og power med op i din krop, op igennem dine fødder, hele vejen op igennem din krop. Bare vær den her kanal af energi fra himlen til jorden. Begynd nu at have fokus mod dit hjerte. Lad de her energier, himlens energi, jordens energi og din energi, passere dit hjerte igen og igen. Gør det trygt, varmt og med masser af plads. Se nu dit hjerte som en lille klode af liv, hvor du har sået et frø i jorden. Bare observer og kig på det frø, du har sat. Se hvordan det nu er på vej op igennem. Op igennem den mørke muld og op mod lyset. Se hvordan den spire bevæger sig lige så stille opad mod dig. Hvad den spire brug for? For at vokse så stærk. Hvilken omsorg har den brug for? Du ved, at hvis du er for voldsom og for hurtig, forsøger at hive din spire op af jorden, så er det det, der sker. Så giver den slip. Så visner den i hånden på dig. Så vand dit frø og din spire her. Tal kærligt til det. Brug tid på det. Og se hvordan det vokser. Måske er det allerede for dit indre blik en stor smuk blomst, eller et kæmpe træ med rødder. Måske er det stadig en lille grøn spire på vej op ad jorden. Lige meget hvor det er, hvordan det ser ud, så er det lige præcis som det skal være. Men det her er dit. Det her hjerte er din lille jordklode med alle de frø du sætter. Og det er herinde du skal ind og mærke og opleve din passion og din drømme, dine længsler. Det er dem som guider dig på vej til det du skal og det der er godt for dig i dit liv. Du kan til hver en tid finde tilbage hertil. Og snakke med din lille spire, eller med din blomst, eller dit frø, eller dit store træ. Spørg det og mærk efter, hvad det har brug for. Hvordan du kan tage dig af det. Og så nyd at være i det. Og nyd at se det blomstre. Nyd at se det bære frugt.
Når du giver til dig selv, så giver du til andre. Så start her. Start herfra. Når du om lidt vender tilbage til rummet du sidder i, så bliv i den her energi og med det her billede du har. Lad det være toneangivende for resten af din dag. Og brug det igen og igen, det her indre rum. Lad energien flyde fra himlen til jorden. Din energi rundt og rundt og rundt i din krop. Indprint det her billede af dit frø i alle celler i hele din krop. Gør det til din sandhed. Gør det til en del af dig. Træk vejret. Det her, det er dig. Og udvid den energi ud over dig selv. Ha' en fornemmelse af, at den du er med det frø og de frø du har plantet, at alt det og hele dig udvider sig fra din brystkasse, åbner sig op mere og mere og mere. At du planter den energi, du vander dig selv, og alt du er, alle dine celler, og de bare vokser og vokser og vokser. Så alle der står rundt om dig også kan se, hvordan du blomstrer, hvordan du er på vej. Vær dig. Når du giver til dig selv, så giver du til andre. Træk vejret. Pust ud. Begynd lige så stille at vende tilbage hertil. Bevæg din krop og åbne dine øjne. Namaste. Tak Karen, det var virkelig, virkelig vidunderligt. Jeg fik det mest fantastiske billede netop af, at det frø vi sov inde i, det frø vi er inde i, eller vi har inde i, det er allerede træet, ligesom træet også indeholder frøet. Mm. Og alle de idéer og de drømme vi har, dem får vi altså ikke uden grund. De frø, der bliver plantet i os, de kommer ikke uden grund. De kommer, fordi der er noget udefra, der kalder på at se de frø blive til blomster, eller blive til træ, eller hvad det kan være. Og det er klart, at hvis vi prøver at plante alle frø samtidig i samme have, så bliver det måske lidt rodet, så det er svært at nå at vande dem alle sammen. Men mærk de frø, der kommer, mærk de idéer, der kommer, mærk de drømme, der kommer. Og er det en, der virkelig betyder noget for dig, så plant den, og så vand den, og vend tilbage til det her skønne billede, som Karen siger, lad Karen være din vandkande, eller kom ind i dit vandfulde universet, hvis du gerne vil støttes i den her proces. Men de kommer ikke uden grund. Og så vil jeg, i stedet for at vi når at lave en lang passion session lige nu, det gør vi slet ikke. Jeg vil bare opfordre dig, der sidder og ser med, til at starte den her proces med faktisk at se ind i, hvad er det, der betyder noget for dig. Hvad er det, du godt kunne tænke dig at plante
i dig, som skal vokse, og som bliver en stor del af dig. Det er dine passioner. Og en måde at komme ind og mærke, hvad der kunne være dine passioner, hvis du bare tænker, jeg er helt blank, jeg har ikke noget, jeg sådan rigtig brænder for. Det kunne være sådan noget som, at da jeg var lille, der drømte jeg altid om et eller andet, eller hvis tid og penge ikke var et issue, jeg havde alle de midler, jeg skulle bruge, så ville jeg gøre sådan og sådan. Eller hvis jeg nogensinde skulle hoste et tv-show, så ville det handle om det her, eller det ville se sådan her ud. Prøv at lege lidt kreativt med de her ting, og du kan også se mere om dem på min blog. Jeg lige har skrevet med blogindlæg om passioner. Og så vil jeg opfordre dig til at gå i gang med at lave en liste over dine passioner. Og prøv at dække så mange livsområder som muligt. Det kan både være helbred, spiritualitet, karriere, venskaber, familie, alle mulige områder. Og det kunne for eksempel være sådan noget som, når mit liv er ideelt, så har jeg et vibrerende helbred, holistisk set, så det er både min krop og mit sind. Og ja, det kunne være en passion for eksempel, eller jeg rejser hele verden rundt og optræder med det mest opløftende musik og nyder stor succes. Det kunne også være en passion. Det kan være alt muligt. Og så vil jeg sige til dig, der lytter med, at hvis du vil høre mere om, hvad Karen hun laver, så kan du gå ind på hendes hjemmeside, karensunivers.dk. Kom. Sådan. Ja. Ellers er det vist madopskrifter. karensunivers.com og divineful.dk, der er du også meget velkommen. Og så har vi jo faktisk her de sidste 13 minutter af vores... vi har 13 minutter tilbage af vores session. Vi kan sagtens selv fylde det ud, men det er også muligt nu, hvis der er nogen, der sidder og lytter med, der har nogle spørgsmål, så vil vi meget gerne besvare dem nu. Må jeg starte? Ja. Jeg fik jo et spørgsmål, som hed, hvad med filteret i forhold til det, du tog ind? Jeg er ikke helt sikker på, hvad du mener, men jeg tænker, om du mener det på den måde, at om der har været, altså jeg siger, at det der kom ud af mig, der var mit filter, blev det meget, meget, med meget store huller. og hvordan det har været det, der kom ind, om det har været det samme, altså om der er bare kommet en masse af alt muligt ind, eller hvordan. Altså, det er ikke noget, jeg har tænkt noget særligt over. Altså jo, jeg reagerede ret voldsomt, især når der var noget i forhold til det her med grænser og noget i forhold til fyre eller mænd. Altså de fik virkelig de fik virkelig at vide hvad jeg mente og hvad jeg synes, hvis der var et eller andet. Så den måde jeg har taget ind, der har jeg også reageret hurtigere og mere dramatisk, end hvad jeg normalt ville gøre. Ja, jeg håber, at det var svar. Jeg vil bare tilføje, var det ikke også utroligt befriende faktisk at have det sådan? Er det utroligt befriende bare, altså du ved, at kunne sige tingene, som man mener det med det samme, i stedet for at gå rundt i den varme grød? Jo, altså jeg ved ikke, jeg tror ikke så meget, jeg har haft en opfattelse af, at jeg ellers går rundt om den varme grød. Jeg følte bare på en anden måde der. Altså jeg mærkede og oplevede på en anden måde, end jeg normalt gør, hvor noget, som pissede mig af der, normalt måske ikke ville pisse mig af, hvor det normalt ville være mere, så ville jeg måske trække på skuldrene, eller så ville jeg synes, det var åndssvagt, eller så ville jeg sige, nej, ellers tak. Men her blev det meget sådan, altså jeg var så også blevet skilt nogle måneder inden, og havde mistet min mand, og mistet mit hjem, og alle de her ting, så der var sat gang i noget i forvejen, og der var noget i gang i forvejen omkring det her med mænd for eksempel, og tillid, og hvem er jeg, og grænsesætning og alt muligt andet. Så den blev bare lige skruet op for der. Men det var da lidt fedt, for der var mega meget energi i det. Altså det var virkelig et energiboost, som bare sådan ville fremad. Ja.
Så også det her, men det er ikke så hensigtsmæssigt i længden. Altså, jeg kunne ikke tænke mig at gå og have det sådan. Både fordi at det var meget sådan, altså, der var mange følelser i gang og sådan noget, men det var heller ikke så hensigtsmæssigt. Så er det bedre, så vil jeg sige, så er det bedre at trække vejret og lige sætte sig ned. Og så det her med at tage ansvar for, okay, hvilken tanke vælger jeg. Men jeg valgte bare ikke at tage den kamp med mig selv. Derfor en gang i mit liv var jeg pissegal, og så skulle den bare have hele armen. Men det er jo også, jeg mener, det er heller ikke fordi, jeg tænker bare det her med at faktisk få lov at føle, at både at vi har nogle følelser, og at vi, at det er legalt for os at være ekspressive omkring dem, at vi tør komme ud med dem, at vi ikke tænker, oh, nej, jeg har et mist på spil, eller sådan, men i virkeligheden så er det en forlængelse af det, jeg ser som selvkærlighed, eller sådan en virkelig selvrespekt. Som jeg tænker også vokser, når det er, at vi har været ved at miste os selv på den ene eller den anden måde, ikke? Når vi ligesom føler, at vi får os selv tilbage, eller vi vælger os selv, så bliver vi også mere tydelige faktisk omkring dem, vi er omkring, om de gør, at vi føler, at vi fjerner os fra os selv, eller om de gør, at vi bliver mere af os selv, eller hvis du forstår, hvad jeg mener. Det er sådan lidt, og det samme omkring alle de projekter, vi nu får, eller de idéer, vi får, om det er nogen, der fjerner os fra os selv, og den selvkærlighed og selvrespekt, vi kan mærke, er vigtig for os, eller om det er noget, der fjerner os fra os selv, ikke? Mm. Ja. Og med alle de idéer, vi får. Altså det kan godt være lidt udfordringen her hos mig nogle gange i hvert fald, at jeg faktisk ikke rigtig tænkt over, om de idéer jeg får, om det er nogen der kan fjerne mig fra mig selv. Tænker de alle sammen med til at få mig tættere på, men måske ja, måden hvor det kan fjerne mig fra mig selv, det er hvis jeg begynder at handle på dem alle sammen på en gang. At det er det du mener. Ja, fordi at så er det at så bliver jeg vildt stresset, ja. Og så er jeg ikke min bedste udgave, og jeg får svært ved at mærke mig selv, og jeg er ikke i balance, og så har jeg svært ved at give til mig selv, og jeg har ja, selvfølgelig også svært ved at være det, jeg gerne vil være for andre, og lave mit arbejde osv. Og så er det bliver den der, så bliver det arbejde, knokle helt vildt hårdt, og så slappe af, og så kan jeg ingenting, og så skal jeg bare sove og spise chokolade, og så arbejde igen, og så ligger og kan jeg ingenting, og skal spise chokolade, og ser ikke nogen mennesker, og får mig ikke bevæget. Ja. Så det er den der balance i det, at vi bliver nødt til at vælge noget nogle gange. Vælge noget frem for noget andet. Men en god øvelse til det her med idéer, hvis dig, der lytter med, også tænkes at være sådan en, der får en masse gode idéer. Nogle gange, i stedet for at sige dem højt, og komme ud med dem, og sprede dem og sådan noget, så gør det, når du får en god idé, så have en idémappe. Og så laver du et A4-ark for hver idé, du får, hvor du ligesom headliner, okay, hvad handler den her idé om? Hvad skal den føre til i sidste ende, og hvem kunne jeg tænke mig at udføre den her idé med? Og så læg den ind i den her mappe, og læg den ned i en skuffe. Og er der en eller anden dag, du mod forventningen skulle tænke, okay, nu har jeg virkelig tid og energi på det, jeg mangler en idé, så går du tilbage til skuffen. Og ellers så er jeg også ret sikker på, at de idéer, som er virkelig gode, og som virkelig er nogen, som vi skal være dem, der lever ud, dem skal vi nok få igen og igen og igen. Altså de skal nok komme tilbage til os. Ja. Og så har jeg også på et tidspunkt, så lavede jeg ligesom den idé selv om at jeg havde sådan et at der var ligesom bare sådan en vakuum herude omkring idéer, så hver gang vi får en idé, så kommer den ud i det her vakuum, ligesom når vi har en følelse, så kommer den ud i sådan et vakuum, og er den idé vores, så kommer den tilbage til os igen. Er den ikke vores, så har vi bare plantet et frø, så kan det være at der er en anden, der tager den her idé. Det oplever vi jo også tit, at der er nogen, der ligesom kommer med den idé, vi havde i forvejen, ikke? Ja. Altså jeg er ret sikker på, at alle idéer, de kommer for en grund, og så er der nogen, vi skal gå efter, nogen, vi ikke skal gå efter lige nu. Og så er der nogen, vi får, som kommer tilbage til os, og du har sikkert også prøvet det her med, at der kommer en idé, og så nogle år efter, så bliver den pludselig til virkelighed, eller den udfolder sig på en anden måde, end du lige havde regnet med, ikke? Mm. Så
Men Karen, jeg kan mærke, at jeg simpelthen er ved at være snakket færdig, og jeg er så helt udmattet, fordi det har været så dejligt, og det har været så intenst, og den her meditation har virkelig grounded mig nu. Så jeg tænker, at vi holder så ikke at snakke i stykker. Hvad siger du? Ja, ikke at snakke i stykker. Det er sådan nogle stykker faktisk, og så kunne jeg godt tænke mig, at vi to laver noget sammen på et tidspunkt, det kan vi jo snakke om, og du holder til i Jylland, og jeg holder til på Sjælland, og alle er meget velkomne. Jeg holder en passion test workshop på søndag den 11. inde i Villa Vigle på Christianshavn, og har du et event, hvor man også... Jamen, altså, der foregår også en hel masse i mit univers lige nu her, men på lørdag holder jeg nytårskur også, hvor vi også skal ind og mærke efter og finde ud af, hvad der skal handles på, og hvordan vi skal åbne op og tage imod og alle de her ting i det nye år. Så jeg har nytårskur på lørdag i Herning, og der er 4 ledige pladser endnu. Og så har jeg et gratis arrangement på 1,5 times tid på søndag i Aarhus fra kl. 12. Og der er plads til mange flere endnu. Så der bliver lidt meditation, og der bliver nogle konkrete værktøjer til at gå ind i det her nye år. Der bliver lidt omkring mig og min historie osv. Så ja. Og ja, jeg har en rigtig feminin online webinar. Det er så først den 28. januar. Men der skal jeg tale om makeup og lægge makeup på en kvinde, imens I kigger med. Så det er sådan noget lidt andet, men passer godt til det her univers alligevel. Det lyder rigtig godt. Ja. Jeg glæder mig til at fortsætte at følge dig, og vi ønsker dig en rigtig dag. Tak i lige måde. Tusind tak for nu. Tusind tak for nu. Hej. Ja. Hej.